5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff. The MA-6 vehicle has lifted off. The MA-6 vehicle has lifted off. Trajectory looks good. The MA-6 vehicle is off the launch pad at 27 minutes after the hour. More to go. It looks good. It's a beautiful launch.
iPad. Øj, den er sej. Sådan en gad jeg da også have. Men du har jo så mange penge. Kan jeg ikke låne penge i dig så? Jo, men det skal være med 40% renter. Wow, det var meget, men okay. Hey, se! Christoffer og Camilla er kærester. Hvad? Det kan ikke passe. I sidste uge var hun kærester med Benny. Fedt, der er kommet en festinvitation fra Victoria. Den gad jeg da godt at lære det bedre at kende. Også mig. Du spørger mor og far. Ja. Jeg spørger mor. Jeg spørger far. Hvad sidder du der og laver vigtige lektier, Maja? Ja, mor. Jamen, så har jeg en fortjent kage. Nej, sidder I der og laver så vigtige lektier? Ja, far. Hvor er jeg? Men hvor er det? Han er sikkert ude på fodbold. Ja, og svine sig til igen. Det kunne ligne ham. Mor, Ja, jeg vil gerne komme til fest hos Victoria. hvem er hun? En rig pige. Mor og far er meget kendte. Nej. Det lyder. Det lyder da spændende, dreng. Nu lyder det som et godt parti. Så det må I gerne. Jamen, så er vi træt, for festen er allerede om en halv time. Hvor der styrer op, du gik, kører i
sten og en snor. Den kan du lave til en halskæde til Victoria. Ej, se hvad jeg har fundet. En grim sten og snor. Hvad skal du med den? Den vil jeg give til Victoria. Hvad har du tænkt, at hun skal bruge den til, når hendes forældre giver hende smykker af guld og sølvhat? Vent du bare se. Hvorfor holder I nu her? Der er et meget farligt dyr på vej. Nå, det er da bare en sød mand. Vi skal bare dybe, så flytter den sig. Det kan da ikke passe. Min og far er helt sikkert på mig på den liste. Du står ikke på listen om bagkøen. Ved du, hvad min far er? Jeg sagde om bagkøen. Jeg har så meget swag, at de to venter på mig, Dan. Sluk mig nu ind! Nu er det nok. Luk mig nu ind! Nu stopper du. Vi får nu at teste mig en monster. Bøj! Jeg glæder mig til. Jeg tror nok, at der er nogle gode mennesker, som har noget god i lommen.
Nej, hvor er der blå knop. Ja. Wow! Så er det nu, Victoria. Jeg glæder mig ikke bare helt vildt. Jeg skal nok tage mig sammen. Men du ser også flot ud, Victoria. Og jeg føler mig ellers ikke særlig tilpas i. Nå, skal vi ikke bare se at få åbnet de døre? Jo. Hej. Hej. Nej, Gud! Er det ikke jer fra Sladderbladet? Jo, kom indenfor, kom indenfor. Og se lige derovre på hunde. Er det ikke? Og se lige derovre på hunde. Er det ikke Medinas lillesøster? Og se, det er ham fra X-Factor. Og tjek lige derude, hvor hun ikke lige med en give penge. Jeg kan mærke, at den bor op. Der er en masse steder. Jeg ved bare til hele forsamlingen bliver fuld. Så kommer du i gang. Velkommen alle sammen. Dejligt at se de to, der har så mange venner og veninder. Du ser også glade ud. Jeg skal lige sige nogle praktiske ting. Barnet er derovre, toilettet er derovre. Men nu skal I bare hygge jer, og slå jer løs sammen med Victoria. Skål! Så Victoria, jeg tror lige, jeg går. Ej, mor, jeg gider ikke at stå her helt alene. Ja, jeg skal lige ned og kigge til maden. Far, så går det heller ikke. Jo, jeg skal lige ud og se til børnene. Og jeg følger med, far. Og jeg Se, der står hun helt alene. Så jeg godt ud, ja. Ja, ungdomin. Nej, ungdomin. Nej, ungdomin. Er du drengen ungdomin? Er du drengen ungdomin? Fordi... Som om hun gider have, hvis hun kunne få mig. Jeg har så meget swag, at hun kunne helt blød til hende. Jeg er så stærk som pigen på vis. Ja, men jeg er sjov, og det er noget, de falder på. Sjov. Der er nogen, der er sjov siden mig. Godt overvist. Hej. Hej. Kan du se noget bord? Højre. Vi kan se fremtiden. Så klokken 8 om en time, så er vi to sammen. Godt, du selv top på det. Nu viser den om 2 minutter nede i baren. Kom, drenge, jeg finder op. Nu er det det. Jeg kan lige hen til Victoria og sige hej. Det tror jeg, jeg tror først det er min tur. Først min tur. Nej, hvorfor? Du skal hen.
Det var verdens bedste og største gave. Værsgo. Har du spist hele kagen? Hvad skal du gøre det der? Ud! Heldigvis har vi jo en anden gave til dig. Det er dit yndlingsband. Come One Direction! Nej, men det er min yndlingsband. Det er verdensfilmer. Fjernsyn. Se godt imod. Til en fest. I aften tager vi til en fest. Her hos dig. Vi vil så gerne fejre dig. Vi fester hele natten for at vise dig, at vi vil være dine venner hver for sig. Vi lover dig, vi vil aldrig sige nej. Kom nu Victoria, kom nu Victoria, for vi elsker dig, og vi synes du er så sej. Du gør livet til en leg. Du må aldrig gå, vores hjerter du må få, ellers får vi ikke stå. Tag nu os. I aften skal du vælge os. Vi er dem, du gerne vil have med dig hjem. Vi tror alle på at vinde det bedste. Du gider ikke høre på os, men vi vil give dig det hele. Du skal bare sige til. Kom nu Victoria, kom nu Victoria, for vi elsker dig, og vi synes du er så sej. Du gør livet til en leg. Du må aldrig gå, vores hjerter du må få, ellers får vi ikke stå. Her er vi er venner, vi er dem vi ej glemmer. For jeg ved, som siger, stjerner støv at det ikke hører. I har rigtig mange penge, og har ventet rigtig længe på at vi giver den gas. Og det er jeg på plads. Alle synes, du er sej. Alle mennesker elsker dig. Mange venner, det er flot. Men vil de dig noget godt, så pas på. Det kan smerte, hvis de knuser dit hjerte. Ja, Victoria, ja, ja. Og jeg synes du er så sej. Du gør livet til en leg. Du må aldrig gå, vores hjerter du må få, ellers får vi ikke stå.
i min familie. Nå, men synes du så ikke, at det er sejt, at den har 3.400 gigabyte, og alle de applikationer, der følger med, de er bare vildt seje. Og så er lige dens kamera og video. Det er 250 megapixel, så de er bare vildt store. Har ret varmt, jeg vil lige ud og få en frisk luft. Hej Victoria. Hej Lassens. Hvad ting har du at fortælle om? Altså, hvis du gør det så stort. Nej. Altså, det er rigtig svært. Der er meget, man skal lære og huske. Og, der er meget, der skal læse op på og sådan noget. Og man skal være ret klog for at finde ud af det. Men heldigvis er jeg det, så... Altså, jeg har det lettere end mange andre. Og når jeg bliver stor, så skal jeg have et stort hus, en masse møbler, en smuk bil og en masse smykker til dig. Jamen, det har jeg gjort i forvejen. Hold op, der er ved at være lidt varmt her. Så alle sammen, så er danskonkurrence. Alle dem, der vil være med, ind på gulvet. Drømmen er, at man skal være alene med Victoria i 10 minutter. Er I klar? Ja! Værsgo! Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. 익숙해 보이지만 놀 때 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선호해 점잖아 보이지만 놀 때 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 번역보다 사상이 볼똥볼똥한 선호해 그런 선호해 Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Being norm, 그 위에 나는 너. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 너. Being norm, 그 위에 나는 너. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 너. You know what I'm saying? Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Ja, det gjorde jeg. Det er sådan.
hellere ud og spille bold. Så se, hvad jeg har fundet. Ej, sådan har jeg også derhjemme. Kan du se den der? De skriver om alt, hvad der sker til fest. Skal vi ikke lade dem give noget at skrive om? Skal vi ikke gå udenfor og spille bold og aldrig komme tilbage? Jo, god idé. Hey, vent! Nej! Nej! Det var ikke meningen! Tell me what. I aften skal du vælge os. Vi er dem du gerne vil have med dig hjem. Vi prøver alle på at vinde dette spil. Du gider ikke høre på os, men vi vil give dig det hele. Du skal bare sige til. Kom nu Victoria, kom nu Victoria, for vi elsker dig. Og vi synes du er så sej. Du gør livet til en leg. Du må aldrig gå, for stjerner du må få. Ellers går vi helt i stå. Selvom de falske venner skreg sig hæse, så fik jeg Hans og Victoria en gang næse. De to stak af og spillede bold med hinanden og hyggede sig som bare falde. Forældrene fik sig en ærestreg og lytter nok næste gang Victoria siger nej. Det var ikke nok, at vennerne syntes hun var flot, for Victoria ved, når folk vil hun det godt. Kun en rigtig ven som Hans, hvis hjerte må få, det må I kunne forstå.